Når en film er klippet færdig i Adobe Premiere Pro, er tanken formentlig, at andre skal se den. Derfor skal den laves om til en almindelig videofil og ud af Premiere Pro. Det kaldes at eksportere sekvensen. Jeg har lavet en meget lille film her, der kun består af to klip, og den vil jeg nu eksportere. Første step er at markere filmen, altså min sekvens, her i projektmappen. Dernæst går jeg i menuen File, hvor jeg selvfølgelig vælger Export. Da jeg vil eksportere som en færdig videofilm, vælger jeg Media og et nyt vindue åbner. Her kan jeg indstille en masse export settings, og det kan virke en smule uoverskueligt, men Premiere Pro hjælper godt på vej. Det vigtigste valg er her, hvor jeg kan vælge, hvilket format jeg vil have den færdige film i. For eksempel kan jeg vælge MP3, så er det kun lyden, der bliver eksporteret som en MP3-fil. Jeg kan også vælge H264 eller H264. Det er et godt format til f.eks. For nettet. Vælger du H264, kan du her vælge, hvad filen skal bruges til, for eksempel forskellige HD-formater her. Du kan også gå endnu længere ned og vælge YouTube-formater her. Der er mange muligheder, så prøv dig lidt frem. I stedet for H264 vælger jeg QuickTime, og også her kan jeg vælge HD i H264-formatet. Bagefter skal jeg bestemme, hvor min videofil skal gemmes og hvad den skal hedde. Jeg har en server, der hedder Gruppe 40, hvor jeg laver en mappe, der hedder eksporteret film. Filnavnet Min Film er fint nok, så jeg trykker nu har jeg valgt format, og jeg har valgt hvor filmen skal gemmes. Resten her springer jeg over og trykker blot på export. Det kan godt tage lidt tid at eksportere en film. Det afhænger af hvilket format du har valgt, og selvfølgelig hvor lang din film er. Nu er min film færdig eksporteret. Jeg lukker lige Premiere Pro ned. Finder min film under computer i mappen eksporteret film og dobbeltklikker Og jeg kan nu se min film i Quicktime player. Husk altid at tjekke den færdige film inden du sender den til andre.